Når vi skal tale om opbygning af protein, kan vi inddele det i flere forskellige strukturer. Det første billede, vi har her, det symboliserer en primær struktur. En primær struktur, det er den rækkefølge, som aminosyrene kommer i. Den rækkefølge afgør så også, hvilken egenskab, som proteinet får i sidste ende. Det næste, vi ser, det er en sekundær struktur, hvor vi har en foldebladsstruktur og en spiralstruktur. Foldeblad og spiralstruktur, de dannes afhængig af, hvordan de intermolekylære bindinger de dannes, altså hvordan hydrogenbindingerne i aminosyrene fanger hinanden. Det kan enten give en foldblad eller en spiralstruktur. Det næste, det er en tertiær struktur, som der er en klump eller klumpe, noget der er klumpet sammen af foldebladstrukturer og spiralstrukturer. Det sidste, vi har en kvaternær struktur, som er klumper af tertiære strukturer. Forsøget viser her, at jo højere substratkoncentration der er, jo hurtigere er reaktionshastigheden. Det vil sige, jo højere koncentration, jo flere partikler er der til stede, og derfor er der større sandsynlighed for, at der sker nogle sammenstød og derved en reaktion. Grunden til, at der ikke er en stor forskel på 4 og 8%, er, at vores katalysatorkoncentration er den samme. Det er symboliseret med Vmax herovre, det vil sige, at vi har en mængde katalysator, der katalyserer en 4% og en 8% lige godt. Hvis man skulle have 8% til at reagere hurtigere, skulle der altså mere katalysator til. Det vil sige, at der er for meget substrat i forhold til katalysator over i 8%. Derfor reagerer de lige hurtigt. Katalase er et organisk molekyle, det vil sige, at det har et meget smalt temperaturinterval, hvor det arbejder optimalt indenunder. Hvis vi tager den her graf som eksempel, så kan vi se, at lige omkring 37-40 grader, der er det optimale arbejdstemperatur, det vil sige, at det er der, den katalyserer hurtigst. Udenfor der går det stærkt ned ad bakke, så hvis vi siger, at vi tager en temperatur på 70 grader, så vil der formentlig ikke komme nogen skumsøjle, eller det vil i hvert fald være betragteligt langsommere reagerende. Det skyldes, at proteinet det denatureres ved høj temperatur. På samme måde har det også en optimal pH at arbejde under. Og hvis vi kigger på grafen, som der man lidt med temperaturen, så er der et optimalt pH, som der er på omkring 7. Hvis vi kommer meget uden for 7, hverken en eller anden ende, så bliver reaktionshastigheden væsentligt langsommere. Så hvis vi kigger på forsøget med 4%, så der vil skumsøjlen måske ikke eksistere, eller det i hvert fald gå meget langsomt. Hvis vi kigger på det her forsøg her, der er der samlet 10 ml ilt op i reagensglasset her, og det er sket over 20 sekunder. Vi får altså et hastighedsudtryk, der siger 10 ml ilt på 20 sekunder, det vil sige en halv milliliter ilt per sekund. Forskellen på det her forsøg og det andet forsøg, det er, at det her forsøg det er noget mere kompliceret at lave i opsætningen, sådan ser det i hvert fald umiddelbart ud til, men det er noget mere præcist i målingen af, hvor meget ilt der bliver afgivet. Det andet, der er mange faktorer, som hvor meget sulfur der er, om sulforen skåret noget før, og om det er rigtig blandet osv., hvor her der får vi egentlig den konkrete mængde ilt, der er blevet dannet. Så den her er noget mere præcis, når man skal kigge på, hvor meget ilt der bliver dannet ud fra reaktionen.